Ej, undskyld, jeg kommer for sent. Det var, fordi jeg har haft så mega meget stress på her til morgen. Det er, fordi jeg har en jobsamtale. Og så har jeg også en date i aften. Men mit hår har virkelig meget brug for en frisør lige nu. Nej. Jeg forstår det ikke. Jeg har ringet til 5 frisører. Der er ikke nogen, der har tid før i morgen. Men hvorfor bruger du ikke det der tid til dig? Tid til dig? Ja. Så vil du se her. Alle de frisører, der er lige nærheden, som har tid lige nu. Det er fuldstændig genialt. Men den der er lige ved siden af os. Men kan du booke en tid? Ja. Nu? Det kan man gøre. Så book den. Ja. Noise you couldn't quite locate or explain. Couldn't quite locate or explain. Noise you couldn't quite. Hej, det er mig. Hej, undskyld før. Jeg vil bare lige ringe og sige, at den der app er fuldstændig genial. Altså, jeg skal altid bruge tid til dig fremover.